Så vil jeg starte med at sige velkommen til 9. klasses show. Det har vi glædet os rigtig meget til. Vi skal jo tage afsked. Ikke 100%, fordi det er jo først om en måneds tid. Men vi skal tage afsked med en super årgang, som vi alle sammen har været rigtig, rigtig glade for. Siden de startede i 0. klasse, hvor vi tog imod dem med sang og flag, så har det jo været den bedste årgang. Er det sådan? Der er i hvert fald ingen tvivl om, at vi er rigtig mange, som fælder en lille tåre, når 9. klasse slutter endeligt. Men det gør de jo ikke i dag. I dag... der var nogen, der kom til at snakke. I dag er de færdige med den helt almindelige undervisning. 9. klasserne er færdige med de skriftlige prøver, og fra på mandag skal de i gang med de mundtlige prøver. Når der er gået en måneds tid, så er de færdige og har selvfølgelig klaret de her mundtlige prøver rigtig flot alle sammen. Og i slutningen af juni holder vi så dimensionsfest, og det er en fest for 9. klasserne og deres forældre, hvor vi siger held og lykke, ha' det godt og god vind. Men for alle jer elever, så er det jo faktisk sidste dag, hvor I sådan rigtig ser 9. klasse samlet. Og det vil 9. klasse hjælpe os med. Det vil hjælpe os med at tage afsked ved at lave det her show, som vi har glædet os rigtig meget til. Velkommen til 9. klasses show. This one's for them good
det er en dejlig pris, som nogle af jer måske ved, så gødt på svensk, det er røv. Røv, det definerer vi på mange måder. En vigtig ting, det er dens fyldighed, men også dens fasthed, og hvor god man er til at vise den frem. Så efter nøje eftertanke og kigget rundt, så har vi udvalgt 3 gode røve. Vi lige bedt de nomineret om at rejse op, når deres navn bliver nævnt. Og de nomineret er Signe Fallesen, Jonas Fallesen og Gitte Tofte. Vinderen er Signe Fallesen. Det her har været et stort omvæltningspunkt i dit liv. Har du noget at sige til det? Nej, jeg er meget stolt. Meget stolt. Ej, hvor dejligt. En glad vinder det der. Hvad så? Vi skal kåre årets crew, som vi fik sidste år. Det var vi meget glade for. Vi vil jo helst ikke af med den. Nej. Vi vil godt bede de nominerer om at rejse sig. Det første crew er Kajs crew, a.k.a. Vigils crew. Kim Bung 7A, Isabella 7A, Karoline 7A, Emilie 7A. Og så er der Pølsemix crew. Frederik 8B, Andreas 8B, Mønster 8B, Thijs 8A, Mathias 8A. Og Tobi 8A. Og så er der, vi tror vi er 18 og gør et Duarte crew. Julie 8A, Rikke 8A, Alberte 8A, Ditte 8A, Silja 8A og Karoline 8B. Og vinderen er, vi tror vi er 18 og gør alt det Duarte. Tillykke med den, og hvad har I at sige til den? Tusind tak! Vi er super glade for den der pris, altså super godt. Hvad lød efter? Bare følg med mig, mand. Skal du se. Alex, det her, det er himmelens rige, Maglehøjskolen. Kunne du tænke dig en undervisning? Så lad os da gøre det. Her på Maglehøjskolen har vi en masse fantastiske dejlige mennesker. På den ene side har vi lækre drenge. Og på den anden side, der har vi nogle fantastisk dejlige drengepiger. Her på Maglehøjskolen, der er vi kendt for at være søde over for hinanden. Og noget af det, vi er allermest kendt for, det er den respekt, vi har for hinanden. Prøv selv at kigge med en gang. Stop, man må ikke slå. Stop, nej. Nej. Okay. Hvor er Alex henne? This is fucking awesome. Hvad finder jeg det fra?
læst teksten hjemmefra. Hvad tænker du, når der står hovedet i teksten? Ja, jeg tænker noget med hjernen og signaler og sådan noget. Det er meget godt, det er meget godt. Men jeg tænker pækhoved, ikke? Det er det, jeg har også sagt til Jacob, at når du kommer ind, skal være lidt stille. Det afbryder altid i timen. Nå, skal vi dykke ned i billedet her? Sandra, kan du lige forstå kompositionerne for mig? Altså, Signe, er det ikke bare nogle striber? Nej. Det er fyldt med symboler, det her. Det er fyldt med faldersymboler. De to buler her, de store buler her, de udgør ligesom to kæmpe faldersymboler, som bare trækker sig op i vulva, og så kan du analysere frem til det meget store buler, vi er med. Og de horisontale striber her, de udgør ligesom rum, og de fortæller en historie om 3 mennesker, sammenlignet mellem 3 mennesker, november aften 2007. Vi ser overfortolket meget i aften, ikke? Men vi kan også se, at der er rigtig meget dybde i billedet her, da jeg falder smål. Vi springer bare i hovedet for os, og vi får os til at miste vejret og pulsen i et øjeblik. Men i forhold til det dybde... Gitte, det er 45 minutter siden. For i freaking 9. klasse! Jeg er træt af det her, jeg gider ikke, og hver gang jeg kommer her, så udviser jeg den barnlighed. I er fri, når jeg siger, at jeg fik, det er 20 minutter. Men jeg går nu, så jeg kan bare skille med minutter. Hej. Hej, vi vil gerne nominere årets fashionkiller. Vi vil faktisk gerne kåre den. Vinderen er en person, der udstråler sin, eller hvis tøjstil udstråler sin glans. En person, hvis stil er eftertragtet af Gucci og Prada. En person, hvis stil helliggøres af alle religiøse retninger. Og de nominerede er Isabella Andersen 7A. Karoline 7A. Og vores lærer Camilla Gisle. Og vinderen er Isabella! Tillykke med prisen, du er fashionkiller. Du har noget at sige. Det er jeg meget glad for. Jeg er glad for, at I kan lide mit stil, venner. But we always fuck the world. Vi tager den igen. Okay. Har I fået nok vand og karameller? Så skal I bare glæde jer til senere i skub, og så skal I nok få en masse. Vi vil rigtig gerne kåre årets Call Me When You're 18. Og ham her, som får den her pris, han er jo lækker. Det er jo sådan en, hvor han godt lige må ringe til, når han er blevet 18. Og vi var helt sikre på, at det var ham, der skulle have den her. Og det så vi også igen ude ved karamellerne. Han var jo den sødeste. Altså, virkelig. Og de nominerede er Sebastian 7A. Frederik 8A. Andreas 8B. Kan du lige efterlade et nummer? Måske? Hva? Ja. She call me Mr. Bombastic, fantastic. Put me on the box, she says I'm Mr. Hej altså. Vi skal lave en konkurrence her, så jeg vil gerne bede Signe, Camilla og Gitte komme herop.
lige sådan nogle papirer her, og så går det ud på, at der kommer nogle spørgsmål op på tavlen, som I så skal hurtigt skrive ned, og så skal I sige en dyrelyd, som vi lige får styr på senere, ikke? Det handler simpelthen om at være den første, der er skrevet ned og sige sin dyrelyd. Og hvis det ikke er rigtigt, så får en af de andre lov til at svare. Okay? Så Gitte, hvad er din dyrelyd? Moo. Hvad er din dyrelyd? Hvor? Miau. Yes. Og lad os så gå videre til det første spørgsmål. Hvilke 2 elever drak sig i hegnet til skolefesten i 6. klasse? Hvad siger du? Det er så meget Peter og Oliver. Og videre til næste spørgsmål. Hvilken elev har sagt til Gitte, at hun oser af sex? Det er så meget Alex. Og næste spørgsmål. Hvilken elev forstod først i 7. klasse, at Jylland var en del af Danmark? Har du skrevet ned? Jeg har skrevet, du kan ikke se det. Jeg tror, der står Julie. Det er forkert. Er der nogen? Hvad siger du, Gitte? Simone fra B. Det er også forkert. Clara. Det er forkert. Jeg tror, hvis vi skal have svaret på banen, det var Josefine 9. A. Og videre til det 4. spørgsmål. Hvilken elev blev glemt i bussen på vej hjem fra en tur til Vestforbrændingen? Han var meget optaget af sit spil. Det var Jakob. Og videre til næste spørgsmål. Og så har vi den her. Hvem er det her? Jeg tror ikke, det er mig at skrive ned. Det er Julie Vøldige. Og? Nå. Og den går vi. Og så er der nogle af andre, der vil svare. Ja, er der nogen, der kan gætte, hvem den... Ja, hvad siger du, Camilla? Kunne det være Emil? Det kunne ikke være Emil. Kunne det være Jakob Ønslager? Det kunne være Jakob Ønslager. Jeg tror, vi skal have svaret på banen. Det var Julie og Johanne. Så går vi videre til næste spørgsmål. Hvilken elev kastede op i en biologitime, fordi det handlede om nåle? Det var Jonas Carlsen. Ja, Og næste spørgsmål. Hvilken elev har tisset 2 gange på gulvet til en fest i fuldskab? Ja. Hvad siger du? Cecilie? Og så går vi videre til næste spørgsmål. Hvilken elev har lavet helikopteren foran Jonathan i ilder? Det kan kun være Kåre. Er der andre, der vil prøve? Jeg gæt. Nej, du skal lige se miau først. Kan det være Jakob? Og næste spørgsmål. Nu er det sidste spørgsmål. Hvilken elev har smadret flest af skolens ting? Altså vinduer, koste, spejle, lamper og meget mere. Hvad siger du? Kunne det være Anders? Det kunne ikke være Anders. Det kunne godt have været Anders. Peter. Det er ikke Peter. Det er heller ikke Jakob. Det var Sander. Ja. Og vinderen er, som I kan se, Camilla. Du vinder bare æren. Og en rigtig stolt lærer, ja. Ja, og her på Maglerskolen. Og der er du, Alex. Det er godt at se dig. Kom ned. Nå, hvor kom jeg fra? Her på Maglerskolen, der har du fantastisk flotte Marier. Og vi bliver så glade af at se på dem. Altså, folk der hænger sig. Det er store og lykkelige syn. Og dejlige små børn, vi har her på skolen. Hvad synes du, Alex? Kan du lide det? Ja, perfekt. Det var dagens anmeldelse.
Og vi bliver simpelthen så glade af at se på det alle sammen, og især når vi har undervisning, så vi har analyseret dem, og vi har fundet ud af, hvad der rent faktisk er bag det her, og det er maler, der udtrykker deres lykke. Kan du ikke vise mig, hvordan Maglehøjskolens klasser er? Selvfølgelig, mand. Fordi her på Maglehøjskolen, der har vi nok de mest harmoniske elever, og klasserne, de er bare så søde og stille og roligt. Nå, men så vil jeg sige, så er det godt, at vi har 9 i hvert fald til at løbe skolens gennemsnit. Nogen bliver jo nødt til at gøre det. Nå, Kåre, hvor holder læreren til? Nu skal du se. Det her, det er selve værelset. Dream Team holder til her nemlig. Så går ind her. Det her omgivelser. Og tingene, de foregår sådan set stille og roligt herinde. Og det vildeste af det hele, det er, at det er fået lov til at få deres egen sovepladser her. Prøv at tjekke ud en gang. Fedt, mand. I over 9. B, så var vi idræt til eksamen. Og de fleste tænker, hold kæft, hvor er vi henne. Det skulle være nemt. Men det her, det er ren amatørniveau, og der er intet håb for os i år. No kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? Har I læst Tilly Skyggens Blæsdag? Den film, vi så for nogle måneder siden? Christina Juhl, har I læst? Ej, I åser, hun stopper I simpelthen. Hvis I fingre ikke snart stopper, så må jeg spille gade. Hvad med jer to? Jeg har ikke læst det stykke. Men alt det andet? Det er okay. Men altså, hvis ikke jeg har lavet det, så kan jeg jo ikke rigtig forberede mig på noget. Har I nogle forslag? Vi ikke spille rundbold for at styrke sammenholdet. Ej, jeg siger det er seriøst det her. Ej, jeg lavede de flotteste kager her i weekenden. Og ved I hvad? Jeg har fået en tam høne. Jeg ærer den hele tiden. Men jo, det kunne egentlig godt være, at hun spørger så sødt. Vil I også have kage? Jeg kører ned og henter noget. Bare lige finde mine bilnøgler. Spad. Ja, så vil jeg lige ned og kigge. Hej. Vi skal kåre årets Gik du på skolen? Og det har jo været rigtig svært at finde de nominerede til den her pris, når vi ikke rigtig har kunnet få øje på jer. I har glemt sådan lidt i krogen og ikke rigtig gjort jer til. Og ja, de nominerede er. Det er ikke altid nemt at huske navne på det, man ikke ved, hvem er. Emma Due, Aske Emil og Liv Schøtte. Og vinderen er Liv Schøtte! Har du noget, du gerne vil sige? Nej. Okay.
Icebreaker, og vi synes, at I var rigtig, rigtig søde sammen, og nogle af de sødeste par på skolen. Så de nominerede er Isabella og Fax. Mette og Julius. Og Josefine og Emil. Og vinderen er... Kan I gætte? Nå, hvorfor det? Prisen, tusind tak. Nå, hvordan har I det med at stå her sammen? Jeg har det udmærket. Er det hårdt? Ikke mere. Ikke mere. Det var godt. Jeg håber, I er kommet videre. Jeg håber, I kommer sammen igen. Ja. Der er muligvis manipuleret med deres svar. Hvad kunne du godt tænke dig at se Lise i til hverdag? En lille G-streg med frække blonder på. Det er rigtig frækt. En rigtig frækt sæt undertøj. en lille G-streng og en stor BH. Altså, hvis man slet ikke har noget på, så er det noget meget frækt i stedet for. Fræk leopardundertøj. Noget frækt undertøj, der er lyserødt, og skal der ikke være så meget af det. Virkelig frækt, man bare kan bare strippe hende af og så bare det der på. Det var fucking frækt. Noget meget frækt, vil jeg sige. Trusser eller G-strengen, det ser godt ud til. Nej, det skal nok ikke være mormortrusser, det må gerne være G-streng. Du var bare i gang. Kameraet er der. Altså, alles klar? Jeg vil fortælle lidt om mig selv. Jeg hedder Jakob Klaus Jensen. Jeg er en altmuligmand. Jeg kommer for at redde et fremtid. Jeg har brug for klatrer. Jeg bestilte en tal af bjerge. Jeg vil vise lidt her på borgen af. Den ser meget spændende ud, den blok her. Ja, det er også faktisk. Den er en god video, altså. Det er hele. Jeg har kanokørekort. Jeg har en gatorbrødre. Jeg har faktisk også astronaut. Jeg har været en overlevelsestur i junglen. Der står også her i papirerne, at du er matematiklærer. Matematiklærer, ja. Jeg er matematiklærer her på Maglehøj. Jeg er alles yndlingslærer. Jeg har været masser af liv nu, når matematikken er bare ude af ghettoen. Så faktisk også grevmester i bordtennis. Det lyder som om, du har rigtig mange talenter, Jakob. Men i forhold til programmet? Så er jeg klar til at vente det hele, mand. Det kører. Jeg er en overlevelsesmand, hvor de ressourcer, naturen tilbyder mig. Der står også, at du lægger alt din lid til den kære evolutionsteori om det stærkeste individ overlever. Ja, for satan. Bujaka! Og resten har skrevet en bog, som jeg altid på. Den er gratis her, når jeg kommer hjem med til bødet. Jakob Outer Peter. Hej alle sammen! Vi skal kåre årets diva. Og det her, det er en person, som i hvert fald ikke har noget mod opmærksomhed, som godt kan lide spejle, og som har selvtillid i orden. Og de nominerede, det er Victoria Osterhap, 7. A. Op og stå! Og så er det Julia, 7. B. Og Sasha, 7. B. Og vinderen er Victoria Osterhap! Nederen!
prestigefyldte pris, årets Pussy Destroyer. Og prisen den går til en, som har charme, selvtillid og lækkert hår. Du ved, hvor du har dine piger, og der er ikke nogen, der kan sige nej til dig. Og de nominerede, det er Sylvester 7. B. Så har vi Oscar 7. B. Så har vi Fisse Philip 8. A. Og vinderen er Sylle! Hvad så, Sylle? Har du det lokkeren? Nej, pisse fedt. Værsgo. Yes, og vi skal straks i gang med endnu en konkurrence. Og vi starter med, at vi skal have nogle mænd op. Vi skal nemlig have Henrik, Jakob og Jonathan op. Hvis de lige vil have skyndt sig op. Yes, godt. Vi skal også have jer til at kigge under jeres stole. For der skulle meget gerne være 3 af jer, som har et lille sæd med, at I skal komme herop også. Yes. Er der en til sæd? Er der nogen, der vil op så? Nå, der. Yes. Godt nok. Vi skal i gang med, man kan kalde det en trækop. Vi skal nemlig have 3 konkurrencer, hvor I konkurrerer mod hinanden. Når man vinder en konkurrence, får man et point. Hvis man taber en konkurrence, får man ikke noget. Og der er faktisk en præmie, når man vinder det her. Rimelig vildt. Godt. Men vi starter med, at I lige skal have bind for øjnene, så mine assistenter, de tager lige og binder for jer. Jeg håber ikke, I er bange for mørke og har åndedrætsproblemer. Yes, men hvis vi så kan få tingene ind, I skal nemlig mærke på nogle ting og gætte, hvad de er. Den, der gætter det hurtigst, de får et point. Yes, 3, 2, 1, så må du prøve at gætte. Det er en banan. Kan du lige få en hånd til hånd? Det er en stor point der. Har du prøvet at gætte sådan noget før? Har du nogensinde set en banan før? Ja. Det var godt. Kan vi få et... Jakob, kan vi få et gæt på, hvad det tror, det er? I det der? Ja. Jeg tror, at det er et biologiforsøg. Tæt på, men det er skyr med rød frugtfarve. Den kan du godt have gættet, ikke? Yes. Men så må I gerne tage binden af. Og så skal vi straks videre til næste konkurrence. Det er en lille lækker en, hvor I skal skynde jer hurtigst muligt at spise den muffin, der er blevet lagt foran jer. Jeg tjekker efter, om I har noget i munden. Er I klar? 3, 2, 1, go! Ja, tyk til. Der er point, hvis man vinder. Kom on. Vores konkurrenter er vist ikke særlig øvet i at spise muffins, synes jeg. Jeg synes godt, de kunne stramme sig lidt an. Jonathan, kan vi lige hurtigt, er der noget begavet med din muffin? Nej, det er fint. Super, super. Hvad med din muffin? Hvad? Er der noget galt med den? Super. Ja, du vil stadig nå det. Men jeg tror allerede, at vi har en vinder faktisk. Ved du hvad? Hånd til ham. Har du meget træning i at spise muffins? Nej. Ikke så meget træning i at spise muffins. Nå, det kunne man også godt se på det. Yes, vi skal videre til den sidste tiebreaker-konkurrence, som faktisk gælder for 3 point. Sådan så vi rigtig kan se, hvem der vinder. Og til den skal vi gerne have jer yderste til at lige at stille jer op. Sådan så både jeres konkurrenter og jer selv kan se det. I får vist en ting af mine assistenter, som I så skal vise i gæt- og grimassestil.
Og den, der gætter den hurtigst, får point. Har du forstået den, Henrik? Super fedt. Ja, de skal gætte det for dig. Yes, men har I forstået begge to? 3, 2, 1, go! Det var en elefant! Hey. Har du prøvet sådan noget? Har du prøvet sådan noget? Ja. Det var en trænet, og Henrik, hvad var dit problem? Altså, hvad skete der for dig? Der er for meget tekst. Hvad står der? Der står en abe. Jeg skal lige have briller på. En abe synger i østen, siger solen op i badet i en ejerlejlighed i Berlin. Den kunne du godt have gættet, ikke? Den kunne I godt have lavet. Super fedt. Men ved I hvad? Så kommer der en præmie. Fordi nu kommer mine assistenter ind med noget flødeskum. Og hvis lærerne vil være søde og rejse sig op, så har vi en dejlig plads der lige her. Og hvis I kommer op foran. Yes, kom så op, og må gerne smøre den godt ud i ansigtet på. Kom nu. Op, må bare smøre den godt ud i ansigtet. Det var det. Godt. Må vi få den næste lærer ind? Det var godt det der. Og så skal vi også lige have Henrik. Hvad sker der? Hvad sker der? Altså det... Godt. Men go. Sådan der. Yes. En hånd til vinderne. Tak fordi I spiller med. I må gerne gå med. Du begynder bare at kameraet der her. Ja, mit navn det er John King Icebreaker Giselle. Jeg er 40 år gammel, men det kan jo ikke rigtig ses, vel? Hvilke krav har du til dine kommende dates? Jamen, jeg har jo selv 20 par Adidas-sko, og hvis jeg ser en pige med på nakkesko, jeg kan slet ikke tolerere det. Og så kan jeg jo gå ind ret op i det der med kvalitet og mærkevarer, så forventer sig også, at hun gør. Og så det der med lange fingre. Altså, jeg kan slet ikke tage det. Det er simpelthen ulækker. Og så noget af det værste af det hele. Hvis hun har en modig Instagram. Det der, når hun begynder at blande billeder af, det er et stort no-go fra min side af. Så jeg kan slet ikke tage det. Nå, men John King. Giselle, kald mig. Giselle, tak. Undskyld, Giselle. Kan du fortælle lidt om dig selv? Jamen, jeg er fra Sundet. Jeg er på landsholdet lacrosse. Og hvis jeg nu skulle beskrive mig selv med de tre S'er, så er det super hot og sindssygt god form og stjernegod røv. Så har jeg også et talent. Jeg kan stave ting bagfra. Nå for pokker. Kan du give os et eksempel? Ja, for eksempel Giselle bagfra, det er Nexus. Der er der jo rigtig mange damer på. Og bare fyre. Ja, hej. Vi vil gerne kåre årets babe. Det har taget noget tid, men til sidst så fandt vi endelig frem til en. Yes, og de nominerede er Emma 8. A, K 8. B og Celia 8. A. Og vinderen er...
Emma. Altså, jeg ved ikke med jer, drenge, men jeg kunne godt tænke mig et kram fra årets bane. Må jeg få det? Noget at sige? Tusind tak. Yeah. Vi skal kåre årets swagger. Og en swagger, det er jo ikke nødvendigvis noget godt. De nominerede er Mathias 7. A. Ja. Lukas 7. B. Og Julius 7. B. Ja, det er sådan noget. Vinderen er Lukas 7. B. Jeg vil gerne takke alle mine fans. Casting til Paradise Hotel. Signe Ballesen, take 1. Hej, Signe. Signe, du kan bare i gang. Kameraet er der. Jamen, mit navn det er Signe Hein Ballesen, og jeg er det, man kalder for det. Jeg kan utroligt godt lide at løbe. Så jeg er også rigtig, rigtig god til at synge. Og hvis nogen spørger mig, om jeg giver et nummer, så synger jeg altid min yndlingssang, Du er den monsun. Du er den monsun, hende tager de vel. Ans ende der sejt, hvis kan rækken er fedt. Du har et kæmpe talent, kan vi godt høre. Det er sgu. Ikke noget kage eller nogle snacks eller noget? Ej, Signe, du er til casting. Der er ikke noget kage her. Nu når der ikke er noget kage, så håber jeg godt nok, der er massage på det. Og hold nu op, Kan du fortælle lidt om dig selv, Signe? Jamen altså, jeg går utrolig meget op i mit tøj og mit udseende. For mig der gælder det egentlig om at finde noget, der fremhæver min numse. Hallo! Jeg står og snakker. Undskyld. Kan du fortælle os, hvilken type fyr du normalt falder for? Altså, jeg er jo rimelig hard to get, ikke? Men jeg kan sige jer én ting. Hvis hans kommentering ikke er i orden, så er det totalt no-go. Og jeg lagde godt mærke til den mail i sådan en ansvarlig casting, at der var en del romantisk fra. Jeg fik mig faktisk lidt tvivl på det her Paradise Heights. Okay, Signe, det hele lyder jo rigtig godt. Spiller du taktisk, eller spiller du med hjertet? Jeg spiller 100% taktisk. Nogle vil kalde mig kynisk, men det tager mig ikke af. Så er jeg også meget nysgerrig som person. Så hvis jeg kommer til at snage lidt for meget i de andre deltagers privatliv, så må jeg bare lige finde fra. Hvad tror du kan byde ind med på hotellet? Altså, jeg kan byde ind med en klog deltager. Jeg kan løfte hele programmets IQ-niveau. Og jeg vil gerne være andet end bare en kageglad folkeskolelærer. Jeg skal være en Paradise-stjerne. Min talent skal ikke gå til spil. So deep in your eyes, I touch on you more and more every time. When you leave, I'm begging you not to go. Hej, jeg hedder Camilla. Hej, jeg er Jan Pleis. Jeg er lærer her på Maglerhøjskolen. Jeg er meget anerkendt og kendt i det hele taget blogger. Jeg er bjergbestiger. Nogle vil kalde mig terapeut, og ikke mindst en lille smule del af skolens ledelse. De ved det bare ikke.
looking so crazy right now. Your love's got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Got me hoping you page me right now. Your kiss got me hoping you save me right now. Looking so crazy, your love's got me looking so crazy, your love. When I talk to my friends so quietly, who you think he is? Look at what you've done to me. Then these shoes don't even need to. Jeg tager mine kollegaer meget alvorligt. Nobody else to impress. It's the way that you know what I thought I knew. It's the beat that my heart skips when I'm with you. But I still don't understand just how your love can do what no one else can. Got me looking so crazy right now. Your love's got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Got me hoping you save me right now. Your kiss got me hoping you save me right now. Hvad så derude? Vi skal kåre året Thug. Og det er skolens mest hårde nyser, der går her. De nominerede er Mikael, 8. A. Frederik, 8. A. Toby, 8. A. Og vinderen er Toby, a.k.a. Joby. Har du noget sejt at sige her? Tak for prisen. Hvad så, mange friske? Vi vil gerne kåre årets flag, og det er vist rimelig åbenlyst for jer, hvem der bliver kåret til den her. Ja, og det nominerede er Leo Sjætdag, Anrik. Nå, skal op stå. Og så skal vi nominere alle 7. klasserne, så hvis lige alle 7. klasser vil rejse op. Og så nominerer vi Jonathan 8. A. Og vinderen er alle 7. klasserne. Og vi vil gerne have Julia og Victoria heroppe. Jeg synes godt nok, du er flabet. Hold kæft, hvor er du fræk. Julia og Victoria må gerne komme op og modtage prisen. Har du noget at sige? Tak. Du kan bare starte med at fortælle om dig selv. Kameraet står der. Ja, jeg hedder Jo Henrik, og til hverdag så er jeg fysik og matematiklærer på en skole, og mellem os to så er jeg rimelig god til fysik. Kan mærke kemi. Og min fritid så går jeg til fysikkonferencer og flækker fisser. Jeg har faktisk også lavet en plan om, hvordan jeg har tænkt mig at vinde Diva i junglen. Vi starter med, at vi har junglen her.
Og så tilsætter vi mig. Og jeg er meget stærk. Og så får vi dollars. Jeg vinder det her. Jeg har også lavet en lidt større udregning, så vi selvfølgelig kan få lige her. Og nu er det samme resultat. Yes. Det lyder rigtig godt, Henrik. Der er kampgejst i luften, hva'? Nej, der er 78% nitrogen i os. Ja. Ja. Det er rigtig godt også. Har du et kampråb? Selvfølgelig har jeg et kampråb. Jeg er diva, jeg er rå, flækket min negle, skal du få. Jeg er den bedste, jeg vinder det her. Go Henrik, go Henrik. Woo! Vi har lige et sidste spørgsmål til dig. Er du en holdspiller? Hvad for noget? Skal vi være på hold i det her? Jeg skal fandme ikke være på noget hold. Vi smutter, men husk på, vi har givet jer alt vi kunne nå. Glem os nu ej, selvom vi siger bye bye. Vi var fanget i et øjeblik, og nu er det slut, og vi fatter det ikke. Men nu tager vi afsked, og vi fatter det ikke. Alt er forbi, men vi skal nok komme videre forbi. Minderne er stadig indeni. Det er så denne dag oveni. Selvom alt er forbi, der er ikke flere timer at give. Selvom det er meget hårdt at sige, så er vi endelig blevet fri. Intet bliver så godt som nu. Vi tager væk og kedeligt bliver her skudt. Hvem skal I nu se op til? I vil savne os, ja I vil. Alt er forbi, som er ødelagt indeni. Livet er også indeni, men det er ikke så givet. Selvom
Vi elsker jer alle sammen. Til at de alle sammen skal ud i skummet og få en masse skum og blive rullet lidt. Så ja. Og så er der skum. Vi er en lille smule forsinket på grund af det her dejlige, lange, fantastiske show. Men ud i skummet nu. Tak for det. Og så, hvad synes I om showet? Det er fantastisk. Det var så godt, vi fik tude. Fik I tude? Og så er I stolte af jeres unge? Ja, mega stolt. Jeg kan ikke være mere stolt. Tude du? Ja, mega meget. Ej, det var imponerende. Imponerende. Tude du? Nej, det nåede jeg ikke. Det havde jeg gjort derhjemme. Jeg havde set lidt af det. Så lavede tude på forhånd. Ja, absolut. Og så var det et godt show? Ja, det var det. Det var godt. Var det et godt show? Det var et fantastisk show, virkelig. Tude I? Ja, en tårer der under afskedssangen. Den trak tårer, det gør den. Det var godt, så har de opnået det meste. Ja, det gør den. Er I tilfreds med jeres børn? Wow, helt vildt. Var det imponerende show, eller hvordan Meget var det? imponerende. Meget imponerende. Det mest fantastiske show ever. Ja. Det var det. Det må man sige. Store anstrengelser. Kunne I holde tårerne tilbage? Nej. Jeg kunne ikke. Og så er I tilfreds med jeres unge? Jeg er helt vildt tilfreds. Hvordan var showet? Det var fedt. Jeg har aldrig grint så meget. Hvad med jer? Var I tilfreds med showet? Ja, det var rigtig sjovt. Det var fucking cool. Det var rigtig godt. Ja, jeg vandt en pris. Så har I lidt at se op til, og du vandt, må se. Ja, det var ikke sådan Gik du på... Hvem er du? Har du været på skolen? Ja. Er du tilfreds med situationen? Ja, jeg synes, det var et rigtig godt show, vi så i dag fra klasserne. Skal du holde tårerne tilbage? Næsten ikke. Nej. Jeg er bare glad for, at jeg ikke skal have skubbet i år. Hvordan synes du om showet? Jeg synes, det var super fedt. Det var ikke godt nok morsomt. Var det et godt show? Det var rigtig godt. Vil du godt bruge det til noget? Ja. Ja, ordentligt sygt, mand. Hvad synes du om showet, der var? Det var fantastisk. Skal du holde tårerne tilbage? Nej. Hvad så I showet? Ja, vi var en del af det. Har I været nede i skum? Ja, det kan jeg se, I har. Ja. Hvad synes I om det show, der var? Det var sjovt. Ja, fedt. Sjovt. Ja. Og I kunne godt forstå det helt. Var det ikke sådan lidt? Lidt voksenhumor. Bare lidt voksenhumor? Ja, lidt. Men forstår I det, eller ej? Jo. Hvad klasse går I? 4. Okay. Glæder I til, at I også skal gå ud en dag og kaste karameller? Ja. Fik I mange karameller? Ja. Så du showet? Ja. Hvad synes du om det? Det var meget godt lavet. Er der noget at leve op til, tror jeg? Ja. En hel del. Jeg skal nok lade være med at komme brasende ind, som jeg så på videoen. Nå, jeg blev helt forskrækket.
Det tænker jeg nok, og nu filmer jeg igen, fordi jeg skal bare lige høre, hvad synes du om det show? Jeg synes, det her show var helt fantastisk godt. Det viste jo, at de havde et fællesskab og et sammenhold, som vi har set i alle år, når det bare blevet mere og mere styrket. Både i klasserne, men også på tværs af klasserne. Så det har været fantastisk. Det er godt. Du er tilfreds. Du kan godt sende dem her ud i livet nu. Meget tilfreds. Jeg kan godt sende dem ud. Det er nogle dannede unge mennesker. Nogle høflige, humoristiske, engagerede og fagligt dygtige. Så du showet? Ja. Hvad synes du om det? Godt. Er der nogen præmier? Nej. Hvorfor ikke det? Nu er jeg ikke. Du har jo også haft de her kære elever. Ja, jeg har i mange år. Det var nogle dejlige børn. Hvad synes du om showet i dag? Det var rigtig godt. Rigtig godt. Det synes jeg. Det var... Så må jeg sige, at jeg var flad og grin over hele de sidste videoer. Det var godt lavet. Hej Gitte. Hej. Du ser godt ud. Ja, ikke? Hvad synes du om showet? Jeg tog lidt skum i morges. Ja. Og jeg synes, at jeg har jo været her nogle år, men jeg synes virkelig, det her det var et af de fedeste shows, jeg har set. Både sjovt, humor, lidt over grænsen og en lille tåre. Så bliver det ikke bedre. Nej vel, der var hele pakken. Ja. Det er godt at se, at I også folder jer ud. Camilla? Ja. Hvad synes du om showet i dag? Det var fantastisk, og det overgik langt vores forventninger. Jeg synes, at du optrådte lidt meget som hovedpersonen. Ja, det var ikke så godt alt sammen, men man skal huske at trække fra. Ja, og der var lidt sandheder, der kom frem i dag, men det skulle jo frem. Sådan skulle det være, ikke? Sådan er det. Man kan ikke skjule det hele. Nej, men vi er meget glade. Det er godt. Kniv i en tåre. Ja, op til flere. Ja, nu er jeg ikke helt sort under øjnene. Jo, og i siden. Kan der tilskrive skummel måske? Ja, det synes jeg, vi skal sige så. Det var godt, det var det. Men prøv lige at løbe ud igen der, så vi lige kan se, om det er rigtigt, hvad de har. Det mener du? Ja. Jeg har lige været ude. Ja, vi tager den lige igen. Er det dig, der er klatremusen? Det er det vist. Jeg lærte meget om mig selv i dag. Ja, det gjorde du det? Ja. Og mit forhold til mine kollegaer. Ja. De er jo syge. Men det var skide godt. Det var det bedste, vi har set. Det er klart. Ja. God sang til sidst. Ja. Meget velproduceret og flot. Dygtige unge mennesker. Og man lige ved at knive en tåre. Ja, men det lærer jo de andre om, du ved. Du er lidt den hårde type. Ja, det er jo granitten. Det er granitten. Og så, Jule, der er noget ved, du har en søster, der går her på skolen. Ja. Hvordan synes du, showet gik? Det gik skide godt. Hun var skide god. Jonathan, kan vi lige få en udtalelse? Du er jo, jeg tror nok, du er en af lærerne. Men det er lidt svært at se. Du er smurt godt ind. Ja. Hvad synes du om showet i dag? Jeg kan jo ikke sige mig fri for at være voldsomt berørt af det her show. Jeg synes, det var et rigtig, rigtig flot show. Men det viser jo bare, hvor dedikerede de er, hvor dygtige de er. Barren var sat højt fra starten, og med det hjerteblod og den tid, de lægger i det, så bliver det selvfølgelig super, super godt. Og det er også det, jeg hører. Jeg er meget, meget glad. Jeg synes, det har været en dejlig dag. Altså, jeg så det lidt fra siden, men jeg synes, det var lidt god humor, der var med i. Jeg synes, det var det. Bestemt. Jeg synes, det er det, der kendetegner de her unger generelt, at de formår at få det til at fungere på flere forskellige planer. Og de kommer lige ud og rører grænserne, som man skal i den her type shows, men jeg synes stadig, de viser, at der er omtanke bag. Så jeg synes, det var meget, meget, meget sjovt og frækt på den rigtige måde. Det er en af dine gode elever. Meget god. Så det synes jeg var godt. Fik du en tårer i øjnene, da de sang i øvrigt? Det kan jeg jo ikke sige mig fri for. Det tror jeg faktisk også, der er billeddokumenteret. Det gør jeg også. Så det er du ikke den eneste. Og det sker også det sker nogle gange i tiden, der kommer. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Det er godt. Tak. Tak. Felix!